Hvor er vi dog glad for, at du er til stede her. Det er rundbordssamtalen, du er kommet til, og vi har et tema for dig, som vi skal koncentrere os om her i de næste 40 minutter. Det kaldes for den genfundne hvile, altså vil sige en hvile, som gik tabt. Og hvad er det for en hvile? Det skal du høre mere om. Det er dejligt, at du er på webkirke.dk. Fortæl det til dine venner og spred rygte. Og så kan måske endnu flere få glæde af det, vi kigger på sammen her. Vi skal starte, som vi plejer. Vi plejer altid at bede Gud om at være til stede, når vi læser hans ord og snakker om disse tingene. Også fordi vi ønsker, at den hellige ånd skal være til stede i dit liv, i det vi åbner Bibelen og kigger på nogle ting. Så jeg vil bede dig, Søren, om du vil starte med at bede sammen med os. Ja. Tak Gud, fordi vi kan være sammen og åbne skriften. Vil du være til stede og lade din visdom gennemsyre de tanker, som vi vender, sådan at vi kan se verden, og vi kan se vores liv igennem dine briller, så vi kan få et nyt syn på os selv, på dig, på vores næste. Vi beder i Jesu navn. Amen. Amen. Tak. Og igen skal jeg bare lige minde om, at vi, mine to venner her, det er jo Jens Christian, og så er det Søren og mig, Jan Gunnar, som sidder her sammen med dig foran skærmen. Og Jens Christian, det er jo en stresstilstand, vi skal snakke om i dag. Ja, det må man sige. er det altid, er det gode det der med altså at tabe en hvile, at tabe roen, og det at finde, og det at have uro inde i sig, fører det altid til noget godt? Det kommer an på, hvilken sammenhæng det er. Jeg tror, i den her sammenhæng, der er det lidt mere problematisk, men nogle gange kan stress i begrænsede mængder være med til at gøre, at man får udført nogle opgaver hurtigere, lidt mere effektivt. Det kan også være, når man kommer under pres, at man kommer til at tænke anderledes. Søren, har du nogle gange følt sådan en uro inde i dig af en situation, hvor du faktisk vidste, at den her situation skulle håndteres på en anden måde? Og så får du ligesom ikke sove, eller fordi du har ikke fået liksom klart op i sagen. Har du haft den følelse nogle gange? Absolut. Hver tirsdag. Nej, men vi er alle sammen urolige, hver gang vi ikke kan styre vores liv. Hver gang vi ikke har styring over begivenhedens gang. Altså, det gør os ængstelige. Og det er ganske normalt for os som mennesker. Og nu dykker vi ned i din historie, faktisk, som du vil få op på skærmen. Når vi taler om den genfundne hvile, hvad skjuler sig bag ved det tema? Det er i 2. Samuels bog, 11. kapitel, og det 1. til 4. vers, og det 11. til 13. vers. Og der finder vi en historie, som jeg er helt sikker på, at du har hørt. Altså, jeg kan jo godt huske, da jeg var måske en sådan 16-17 år og læste denne historie, så synes jeg, det var mega fascinerende at tænke på David og den vakre kvinde Bathsheba på taget der, og den historie, som udspandt sig. Men det var ikke kun det gode af det, som foregik der, og det skal vi læse lidt om her. Søren, vil du læse den tekst for os? Ja. Jeg læser fra 2. Samuels bog, kapitel 11, 1-4. Næste forår, omkring den tid, hvor kongerne sædvanligvis drog i krig, sendte David, Joab og Israels hær afsted til kamp. De besejrede den ammonitiske hær og belejrede Rabba. Men David selv blev hjemme i Jerusalem. En dag ved aftenstid, efter at David havde rejst sig fra sit eftermiddagshvil, spacerede han rundt på paladsets fladetag. Derfra fik han øje på en kvinde, der var i færd med at tage bad. Hun var
usædvanligt smuk. Han forhørte sig om, hvem hun var, og fik at vide, at hun hed Bathsheba, og var en datter af Eliam. Hun var gift med hititten Urias. David sendte bud efter hende, og det endte med, at han gik i seng med hende. Hun var netop færdig med det ugenlange renselsesritual efter sin menstruation. Bagefter gik hun hjem. Da Bathsheba senere opdagede, at hun var gravid, gav hun David besked om det. Urias svarede, alle andre må nøjes med at sove i et telt eller på den bare jord. Både Joab og herrens officerer, herrens ark og alle Israels og Judas krigere, skulle jeg så tage hjem til mit komfortable hus for at spise og drikke og sove hos mine koner. Jeg sværger på, at sådan ville jeg aldrig opføre mig. Godt, sagde David. Men bliv nu her i byen en dag mere. I morgen kan du tage tilbage til herren. Det accepterede Urias, og senere på dagen inviterede David ham til middag, hvor han sørger for, at han blev beruset. Men også den nat overnattede Urias i portrummet, i stedet for at gå hjem. Tak skal du have. Nå, lige for at recappe historien her, så har vi jo hoppet lidt i teksten, når vi kom til Urias. Urias var jo manden til denne Bathsheba-kvinde, og det viser sig, at David ville jo gerne, at denne manden hennes skulle tage hjem til den gravide, nu gravide kvinde, for ligesom at løse historien. Dette opkald, telefonopkald, som kom til David efter denne seance, det er jo noget, som de fleste mænd vil sige, det værst tænkelige, som kunne ske. Altså, hvad er det, vi har at gøre med her med David? En konsekvens, altså på dansk, der har vi det gode gamle udtryk, at boet fanger. Og det er der, boet fanger, hvor Bathsheba ringer til ham og siger, jeg er gravid. Men før det, kan man læse nogle ting i historien. Altså, David sender sine krigere i kamp, men han bliver selv hjemme. Mm. Og han passer godt på sig selv. Han sover til middag. Ikke? Så vågner han udvildet derom sent på eftermiddagen, sådan næsten i skumringstiden. Så går han rundt, og så ser han en nøgen kvinde. Ikke? Hvad er det for en konge, kan man sige? Altså, nogen, der kæmper derude og offrer deres liv, og han går rundt og snager på andres damer. Ikke? Mm. Allerede der er en forvarsling om en grim historie. Mm. Men du var jo inde på en interessant tanke, da vi satte lige og snakket forinden her, med denne Bathsheba-kvinde. Ja, omkring Bathsheba. Ja. Ja, man kan nemlig stille spørgsmålet, fordi altså, David som konge, han kan jo sådan set beordre hende til at komme op på slottet. Det er sådan lidt uklart om den invitation, men hvem siger nej til, når nu kongen kommer? Mm. Bathsheba's bedstefar er rådgiver hos David, så måske er det en del af slotsområdet, hvor Bathsheba holder til. Så kan man jo stille sig selv spørgsmål, hvad så med Bathsheba? Og når man sidder og har læst den her historie sammen med andre, der er det som om, jeg har lagt mærke til sådan to vinklinger, man kan tage. Enten at Bathsheba, hun er et offer for David, for kong David, eller at Bathsheba måske har lagt op til et eller andet. Og det kan man jo sådan set ikke vide ud af den her historie. Mm. Andet end man kan lægge mærke til, at hun bader nøgen, og kongen kan se det. Mm. Ja, nu var det jo det, at kongen kunne se det, så var det ikke for det. Ja. Man skal jo helst bade nøgen. Ja, ja. Men og, i den... og man kan spørge, kunne hun have sat et forhæng op, eller var, ja. Det, eller var det bare sådan, det var? Det... Men i vores dage, hvor vi snakker om MeToo-bevægelsen, det er altså, det spiller jo lige ind i... Altså, her er du kongen, ja. Sin position og magt.
Men det er jo ikke det, som egentlig vi skal koncentrere os om her. Det vi skal koncentrere os om, det er, at David, han forsøgte at løse problemet. Ja. Og hvordan løste han en meget ubehagelig situation for sig selv? Altså, man kan sige, at nogle gange dagens problemer er skabt af gårsdagens løsninger. Det er det samme her. Altså, han løser problemet ved at skabe sig et stort problem med løgn på løgn. Og forviklinger, ja. Og så hans plan med at lokke Urias, hendes mand, til at komme hjem, og sådan så det kan se ud som om, at det barn, som han har med Batsba, det kan være, at det lige så godt kan være med Urias. Det lykkedes så ikke, fordi Urias, i modsætning til David, er en pligtopfyldende mand, som ikke vil have det mere komfortabelt end de andre medsoldater, der er ude på marken. Og det spiller lige over i det, du sagde i starten, med hvordan denne David, altså Guds konge, hvordan han var egentlig. Ja, altså for at afslutte lige parenteset med Bathsheba, ja, hun kan være rent offer, men hvis man læser videre i historien bagefter, hvordan Bathsheba har håndteret magten. Mm. Ja, hun var jo en kvinde, som voksede op i magtens elite. Mm. Ja, hendes bedstefar Akitofel. Hun var vant til at håndtere magten. Så senere hen, der tager hun fuld fordel af sin position. Hvor hun siger til David, nej, jeg vil ikke være en af dine medhustruer. Jeg vil være dronning og moren, og min søn skal være efterkommeren. Og det gjorde hun sig meget, meget klart. Det kan man læse i Bibelen. Så Bathsheba var ikke den der umældede for, måske. Det ved jeg ikke. Forholdet til Urias var faktisk et kæmpe problem for David, fordi Urias var ikke hvem som helst. Urias var en af sin nærmeste bodyguards. Han var i det kongelige garde, en af de få, måske 20-30 styks, som passede på David. Urias og David havde en historie sammen. På et tidspunkt, der gik tre af dem ud i filistrenes lejr for at hente noget vand. Da de kom med vand, så kastede David vandet på jorden, fordi han sagde, jeg vil ikke drikke det her vand, fordi det her vand det er jeres blod. Så deres hengivenhed og loyalitet overfor David var kæmpestor. Og omvendt, Davids magt var afhængig af det her mand. Ja. Så nu gør han sådan noget mod en af dem. Ja. Nu kan man læse historien og spekulere over, hvad der egentlig skete. Ja. Var Urias den mand, som ikke ville gå hjem? Eller var Urias også efter nogle kongelige fordele? Fordi nu havde Urias klemmen på kongen. Ja. Dog vidste han det ikke rigtigt på det tidspunkt. Det fortæller historien ikke noget. Nej. Ja. Historien fortæller, at han ikke gik hjem for at sove, men han var jo i Jerusalem, og hele Jerusalem vidste om det her. Mm. Ja. Når Nathan kommer til David, ja, så er det fordi, det er kendt. En kendt hemmelighed i Jerusalem. Jeg kan jo kun sige, det er et emne til Hollywood. men vi skal nå videre. Hvad er det, som sker med David i den her intrige? Hvad er det, altså du siger, han graver sig ned i problem efter problem, og ved at døve sin samvittighed, dulme sin samvittighed med et nyt problem. Ja. Et selskabt, altså løgn på løgn og intriger og faktisk mod for at dække over det, som han selv havde forårsaget af problemet. Ja. Ja. Og det skaber selvfølgelig en hel del uro. Ja. Ja. Uro
bliver skabt af en samvittighed, der ikke har det godt. Ja. Så det her uro forudsætter, at der er en samvittighed. Mm. Det står jo i starten, at han gik ud på taget. Han vågnet op og gået ud og så videre. Han havde måske denne ro på det tidspunkt. Det var måske noget, han begyndte at savne. Altså han havde, og han fik en selskabt uro i dette. Ja. Ja. I løbet af en vis tid, rigtig nok. Men det er jo historien med os mennesker også. Vi skaber jo ofte vores egne problemer, og vi løser vores egne problemer ved nye problemer. Ja. Det, jeg synes interessant, det er, at når Nathan kommer til ham, til David, for at fortælle ham og konfrontere ham om det her. Hvem er Nathan? Vi har ikke læst... Nathan er jo en profet, som skal konfrontere David om det her. Jeg ved ikke, om vi skal læse... Jamen, det har vi ikke tid til. Så Nathan kommer til David, ja, og David kommer til en erkendelse. Mm. Men det, jeg synes, det er meget interessant, den måde Nathan præsenterer problemet over for David. Mm. Ja. Nathan kunne have kommet til David og sagt, David, ved du hvad, det er en kendt hemmelighed i hele Jerusalem, at du har faktisk taget en anden mands kvinde. Hun er gravid. Og så har du også beordret, at manden skulle dø. Du har ikke hørt det, men fingermand teknisk er du faktisk en morder. David havde slået mange mennesker ihjel. Han havde blod på hænden. Han vidste godt, at han var en morder. Det ville ikke have chokeret David. Men det, som Nathan kommer med til David, og prøver at tegne over for David, det er et billede af en helt anden mand. Et billede af en mand, der går i små sko. Et kari, sådan et sjælleløs, fuldstændig ligeglad med andre mand. Ja. En mand, som har det hele, men tager også det eneste, som en fattig mand har. Ja. Og det billede stemmer ikke overens med det billede, som David har om sig selv. Mm. Ja. Og det er igen det er et fællesnævn, som vi har som mennesker. Vi går rundt og tror et eller andet om os selv. Ja. Men vi er ikke altid villige til at acceptere sandheden om os selv. Og her kommer Nathan og siger til ham, prøv lige at se det her historie. Der var en mand, som havde alt, men det var ikke nok. Han tog så det eneste for, som en anden mand havde. Og David flammer op og bliver så vred over det her og siger, den mand skal dø. Mm. Og så vender Nathan spejlet og siger, du er manden. Du er manden, ja. Mm. Du er manden. Og så bliver David konfronteret med sandheden om sig selv. Og det er lige der, det skiller, fordi det gør vi også en gang imellem. Og spørgsmålet er så, accepterer vi sandheden om os selv? Så når vi har David, og vi ser på, hvad han har skabt af ravage i tingene, altså højt at flyve, dybt at falde, så skal vi faktisk dykke lidt ned i det, som den reaktion, som så David får, baseret på, når han får set spejlet og set sig selv. Altså, hvad gør det med David? For trods alt, der er nogle mennesker, som bare, de kører gladeligt videre i livet, uden at reflektere over det. Men David, trods alt, kan man sige, så kommer han til en form for erkendelse. Og det finder vi i Salmenes bog, det kapitel 51, altså Salmen 51, ja, hvor David, han uddyber sit hjertes kvæler overfor Gud i det. Vil du læse det, salme 51 for os? Ja. Salme 51, og til korlederen en sang af David, efter profeten Nathan havde konfronteret ham med hans affære med Batseba. Vær mig nådig, o Gud, og tilgiv mig, for du er barmhjertig og trofast. Forbarm dig over mig og tilgiv min synd, så jeg kan begynde på en frisk. Jeg ved, jeg har handlet forkert. Min synd plager mig dag og nat. Det er først og fremmest dig, jeg har syndet imod. Det er dine bud, jeg har overtrådt. Du anklager mig med rette. Din dom er retfærdig. Jeg har været en synder fra fødslen af, været skyldig, siden jeg blev undfanget. Du ønsker at se et oprigtigt hjerte. Du længes efter at lære mig visdom.
Stænk vand på mig og rens mig fra min skyld, så jeg bliver ren som nyfalden sne. Jeg føler mig knust på grund af din straf, men jeg ser frem til at blive glad igen. Bliv ikke ved med at stige på min synd, men tilgiv mig og udslet min skyld. Giv mig et rent hjerte, o Gud, og skab en ny ånd i mit indre. Skub mig ikke væk fra din nærhed. Tag ikke din helligånd fra mig. Lad mig igen glædes over din frelse, og giv mig et lydigt hjerte. Så vil jeg lære syndere dine bud, så de omvender sig til dig. Lad mig ikke dø, selvom jeg er skyldig i drab, men frels mig, så jeg kan synge om din tilgivelse. Giv mig noget godt at fortælle om, så jeg kan lovprise dig og give dig ære. Du er ikke interesseret i slagtoffer. Mine brandoffer formildner dig ikke. Det offer, du ønsker, er en ydmyg ånd. Du længes efter at se et angrende hjerte. Se også i noget til Sion genopbygge Jerusalems mure. Derefter kan du glæde dig over, hvor ofre, hvor brandoffer og heloffer. Vi vil ofre vores tyre på dit alter. Tak skal du have. Nå, her har vi så resultatet af det spejle, Søren, som du snakker om, som blev vendt rundt. Ja. Og så vil jeg spørge, er det altid nødvendigt, at vi skal ud i sådanne snavs for at få dette ydmyge hjerte, som vi alle sammen egentlig ønsker at have? Ja, både ja og nej, vil jeg sige. Man behøver måske ikke at komme så langt ud, som David kom her, men på en eller anden måde, så kommer vi mennesker til at gøre ting, der er forkerte i Guds øjne, altså synde, og har brug for Guds nåde og Guds tilgivelse. Ja, jeg vil sige, altså, den her omvendelse, det drejer sig ikke om den enkelte hændelse. Ja. David fortryder ikke, jo selvfølgelig gør han det, at han har slået en mand ihjel, ikke? Men det er ikke det, det drejer sig om. Når han siger, jeg er en synder fra fødselen af, så er det en erkendelse af, hvem vi er som mennesker. At vi er kapslet ind i løgn. Vores billede om os selv er et løgn. Ja. Det er et grundvilkår her i livet. Det er grundvilkår i livet, ja. Så når David erkender, ja, jeg er den der lille, sjælleløs, karrige mand. Mm. Det er mig. Mm. Selvom jeg ikke kan lide det overhovedet. Altså, jeg synes, han skal dø. Den erkendelse, det er en meget bitter erkendelse. Og det er det, David kommer frem til. Så det drejer sig ikke om den enkelte hændelse. Den enkelte hændelse kunne David sagtens have ligesom fejret af og sige til Nathan, vil du hvad, det er sket, det er en smutter. Jeg erkender selvfølgelig, at det er forkert. Det er, altså, så jeg skal nok lade være, så, men det er ikke det, det drejer sig om. Men der er noget andet på spil her for David, fordi igen, som du siger, at den hændelsen, den kunne måske David leve med, fordi han, altså det der med at myrde og så videre, det var jo en del af livet deres, at de for frem på den måde. Mm. Men hvad det står i vers 3 her, du læste lige vers 3, der står, vær mig nådig, o Gud, og tilgiv mig. David havde åbenbart en større en større kærlighed til Gud i himlen, til Jahve, en alt andet som skete. Altså det var mere magtpåliggende for David at have Guds velsignelse og billigelse end at få ordnet op i disse forholdene. Mm. Det var det, som var det springende på. Det var det, som næget. Ikke så meget de der praktiske ting, som måske kunne udrettes eller ikke, men det var det, som var det vigtige for David. Ja, og David har jo altså gået imod nogle af budene her. Mm. Altså, du må ikke bedrive hår, har han gået imod. Mm. Og du må ikke vidne falsk mod det næste, har han også gået imod. Mm. Så det er altså, ja, det er ikke bare mennesker. Det er også Gud, han har været. Han har gået imod det, Gud står for. Ja. Det er Gud står for, han har gået imod. Ja. Men det med det selvbilde. Ja. Du... Ja. Og du er kaldt mand efter Guds hjerte. Ja, det er nemlig paradokset. Ja. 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 Ja, men det gør jo, at der er håb for os alle.
Ja, og hvad er det? Altså, hvad ligger der i det? Er det en vagt samvittighed? Er det erkendelsen af, hvem man er? Og konklusion, at der er ikke andet udvej herfra end evangeliet, end Gud. Det som vi læste nu i salme 51, det synes jeg stadfester igen dette med det selvbillede, du snakker om. Og hvis vi tænker på vores selvbillede, altså hvornår følte du dig sidst sådan dernede? Og jeg ved ikke, hvad med dig? Altså, hvornår følte du dig nede i kuldkælderen? Ikke fordi du har lavet noget, som ikke du burde, eller at det går, du har haft en dårlig dag osv., men rigtig sådan en slags sorg over din sande tilstand, når du pludselig får se et glimt af det. Altså, når Guds ord viser os, hvem vi er egentlig. Altså, og der er det jo, han siger, skab mig, og der forstår jo faktisk David, han siger, skab mig et rent hjerte. Altså, skab mig et selvbilde, som er rigtigt. Ja. Det er jo det, han længes efter. Ja. Og det er interessant nok, at han ikke siger, jamen, lad mig have et rent hjerte, eller hjælp mig med at udvikle et rent hjerte. Men et rent hjerte er noget, som gives i gave. Det er ikke noget, som mennesket selv kan fremskaffe og dyrke og blive bedre til. Men det, som David endelig længes efter, det er faktisk Guds gave, som ikke kan opnås. Ellers også. Og den hvile, som skulle genfindes, det er også det, han udtrykker her, at tag ikke den hellige ånd fra mig, men lad mig glædes over din frelse og giv mig et lydigt hjerte. Lad mig glædes over din frelse. Altså, giv mig denne fred, denne ro tilbage igen. Og gør det ved at skabe noget inde i mig. Så David, han forstod nogle ting, og måske var det derfor, at der står, at han var en mand efter Guds hjerte. Ja, og altså, hvis vi forestiller os, at David skal sidde over for Urias i himlen, ja, og taler det her igennem. Ja, men nu kan David gøre det, fordi han kan ikke komme længere ned. Han kan ikke bide mere i støvet. David har været der, har smagt på det, har indset det, har erkendt det, og så har han fået Guds eget oprejsning. Ja. Så han kan godt tage den her samtale, men nemt bliver det ikke. Puha! Ja. Det vi har gang i her, det er jo historien om David og Batseba, eller Batseba, og det måden, hvor David han vikler sig ind i det ene værre end det andet, og som også er et symbol på, hvordan vi mennesker løser problemer for os selv ved at skabe nye problemer. Og hvordan han kommer helt ned og bider i støv eller græsse og ser sin sande tilstand. Og så er det den sidste del, vi lige skal indom i dag. Det er jo, hvad er løsningen på dette? Altså, vi mennesker, vi har jo det der med at rode det til for os selv. Og selvom ikke vi roder det til, så siger jo Bibelen, at vi er forkerte. Vi er forkerte, bare fordi vi er mennesker på denne klode med alle de problemer, som er. Og hvad er løsningen på dette? En af løsningene fandt jo David ved at han dykket ned i sig selv, møtte dette billede, dette spejl, hvor han så, du er manden i dette. Og hvornår er det, vi oplever det? Du er personen i det her spil. Og så er det, at vi faktisk skal blade frem til Hebreerbrevet, helt frem til det nye testamentet, fordi der møder vi igen dette med blod af okser og kalve og offringer og så videre, som hele tiden var det, som skulle fjerne deres synd, og minde dem om, at synd skal fjernes med offer og med blod. Og hvor Nytestamentet siger,
det går ikke. Men David sagde det samme. David sagde også det samme og sagde, at, hvad er det, han siger? Du vil ikke have offer og slagtoffer osv. Ah. Det skaber ikke noget. Mm. Nej, et rent hjerte, en ren ånd, det er det, som er vigtigt. Men så finder vi i Hebræerbrevet, kapitel 10. Kapitel 10 i Hebræerbrevet. Søren, hvis du lige tager den. Og det er vers 1-4 og 10-14. Ja. Toraens regler om syndoffer er kun et ufuldstændigt billede på det langt bedre syndoffer, der senere skulle foretages. De præster, der år for år bringer de samme ofre, opnår derfor aldrig fuld tilgivelse. Hvis de var blevet renset for deres synd én gang for alle, så ville de ikke længere være sig deres synd bevidst, og så ville de ikke fortsætte med at bringe ofre år efter år. Men nu er de årlige ofre en stadig påmindelse om synd og skyld. Blod fra tyr og bukker kan nemlig umuligt udslette menneskers synder. Og fra vers 10, der er altså efter Guds vilje, at vi nu er blevet forsonet med ham og renset for skyld, ved at Jesu Kristus offrede sit eget lemmede en gang for alle. Alle præsterne fortsætter dag efter dag med at bringe de samme ofre, der dog aldrig kan forsone os med Gud og udslette vores skyld. Men efter at Kristus havde bragt et eneste endegyldigt syndoffer, satte han sig på tronen ved Guds højre hånd. Og nu venter han på, at hans fjender skal blive besejret. Gennem det ene offer har han for altid gjort alle, som hører ham til, fuldkomne i Guds øje. Tak skal du have. Wow, det her, det er jo kernepunktet for David. David oplevede jo dette på sin måde, ja. Selvom han ikke læste Hebræerbrevet. Ja. Man kan sige, at her taler forfatteren til nogle mennesker, som var vant til de her systemer, til jøderne. Nej? Og jøderne havde praktiseret det her syndoffersystem i umindelige tider, mange, mange år. Og nu kommer Paulus og siger, det virker ikke. Det giver ikke det respons, og det giver ikke det slutprodukt, som I efterspørger. Altså, men hvad er det slutprodukt? Som det, altså, hvad er det, hvad var det, det drejede sig om? Hvad var det, de på jagt efter? Fuldkommende i Guds øjne, står der her. Ja, ja. Og det er jo også det, vi alle sammen ønsker, er det ikke det? Som, altså, hvis man snakker om troende mennesker, altså hvis du snakker om ikke-troende mennesker, så vil du alle sammen kunne have den der, hvor de sidder i solen på en havestol og nyder udsigten, og, altså hvilen og slappe af, og det at have ro og have fred og have ting, harmoni, det ligger jo til en higen i os mennesker efter dette. Og her, grunden til at David, ja. Altså, men også os andre, der sidder her, det er jo Kristus, det ultimative offerlam, ja. Der blev død på korset og genopstod igen, ja. Til vores skyld på sig. Ja. Men denne ulige vægt, som man oplever som mennesker. Det er jo også det, Paulus kommer ind på, at det er jo det, de søger. Det var for lige at gribe fat i det. Det den der søgning, som alle mennesker, universelt, vi ønsker alle at have gudernes gunst. Ja. Eller bare Guds gunst. Ja, ja. Okay. Men nu vi snakker sådan rent kulturelt, kan man sige. Så det ligger i mennesket. Og hvordan får vi dette? Og det var jo der, disse offringer kom ind. Hvordan blir de rettferdige overfor Gud? Altså, det der med at blive fuldkommen i Guds øjne, det er også et billede. Ikke? Visheden, at man er fuldkommen i Guds øjne, det er et fantastisk billede. Ikke? Men det kan også være et falsk billede. Jeg kan vide, hvad for billeder David havde om sig selv, mens han gik der på taget og tænkte, hold kæft, hvor jeg kommer langt. Mm. Altså, jeg startede som hyrdedreng. Nu er jeg konge. Og inden
inden Bathsheba. Hvad var det for et billede af sig selv, som David havde, som gik fuldstændig i stykker, da Nathan kom og fortalte ham, hvem han egentlig var. Ja, ikke? Og det der med at have et fuldkommen billede i Guds øjne, det er jo den ultimative ideal. Ja, det regner der med, at det er også dit idé. Altså din det er jo nu vi, altså det er mit, det er det jeg higer efter. Jeg ønsker at være ren overfor Gud. Ja. Og hvordan bliver det? Ja, altså hvis man kigger rundt omkring i samfundet, så er der mange veje. Altså, du kan jo, i stedet for de der dyreoffringer, så kan du gå hen og tage Østens religioner og opnå en hel masse ting, eller gå den anden vej. Eller give til de fattige. Velgørenhed, og så opnår du et eller andet form for ro. Men hvis der nu går i, hvis det bare er trofast at gå i kirken? Det kan også give, det kan også dulme samvittigheden. Eller hvis der nu ved, at i dag har jeg startet dagen med at læse Bibelen, det giver mig en god følelse. Alle de ting kan man gøre, men det der ultimative frelse, det er troen på Kristus og overgive sit liv til Kristus dagligt. Og det kan man gøre uden at, det kan man gøre selvom, altså man kan jo godt læse Bibelen, men glemmer at overgive sit liv til Kristus. Ja. Men det, vi er inde på et kernepunkt, som jeg ikke har lyst til at slippe helt. Ja. Dette med dette billede, dette spejl, dette billede, altså vi snakker om, hvilket billede af Gud har vi, men det er også, hvilket billede af os selv har vi. Og alle disse ting, som vi gør i vores kristenliv, i håb om, at det skal fungere. Fordi, hvis jeg lige må... kom igen. Velgørenhed er jo sådan set vigtigt nok, og læse Bibelen er også vigtigt nok, men det må være frugterne af troen. Ja, altså, jeg læser det på en anden måde. Ja. Fordi der står her, nu venter han på, at hans fjender bliver besejret gennem det ene offer, han for altid gjort alle, som hører ham til, fuldkomne i Guds øjne. Det vil sige, hvilke billeder Gud har af mig. Mm. Ja. Og der er en kæmpe stor forskel, fordi jeg kan gå rundt med et forkert billede af mig selv. Og banker mig selv i hovedet. Og det er vores vilkår som mennesker. Det kommer vi aldrig væk fra. Men vidsheden om, at det er ikke den måde Gud ser på mig. At samtidig med, at jeg er en synder, jeg kan ikke komme af med det her. Vi lever på jorden, en synlig verden. Samtidig med det, der ser Gud på mig som fuldkommen. Og det er der, det ligger. Ja. Det billede, som Gud har af mig, i kraft af Jesu offer. Ja, og i kraft af, hvis vi går tilbage til David, hvad var det, han søgte? Han, altså Gud ville have hans hjerte, skabe mig den ånd, altså at det er det hjerte og den respons, vi har til Gud, som Gud kigger efter. Og når vi griber fat i det, så er fuldkommenheden vores. Mm. Og det er jo det mega fantastisk at tænke på. Ja, det er jo, altså det er ikke andet end, hvis vi kan drage et fattig parallel, så er det et forældre-barn forhold. Ikke? Mm. Altså barnet kan gå rundt med en hel masse mindreværdskomplekser, mm. men som forældre vil man altid se på sit barn som fuldkommen. Ja, det er jo sådan pestlens. Og så drejer det sig om at overbevise barnet, om at fortælle barnet, at i mine øjne, der er du fuldkommen. Så her er vi jo inde på evangeliets kernepunkt, at som Paulus siger, og det var jo magtpåliggende for Paulus at fortælle jødene dette, og på samme måde som, altså vi er ikke så forskellige, når det kommer til stykket, vi mennesker som lever i vores dage, de hadde systemer i gang på at
gøre ens status overfor Gud i orden. Og på samme måde så har vi også en hang til at omgive os med strukturer og ting, som gør, at vi kan føle, at vi har en status der i orden. Men Paulus han siger, glem det. Der er ikke noget, som du selv kan gøre for at ordne op i de problemer. Gud har et offer, og det offer i Kristus har gjort, at han ser på dig som fuldkommen. Det er jo evangeliets kernepunkt, ja, som vi har læst her. Må jeg lige spørge, ja, ja, tænker du, at Gud ser på en som fuldkommen, selvom man måske vælger Gud fra? Er det sådan, du nej, mener? Nej. Det er det heller ikke. Ved fuldkommenhed, der forstår jeg den retfærdighed, som man får i gave, og som man griber i troen. Ja, det er i troen, man er griber. Ja. Altså, hvis himlen bliver et sted fuld af mennesker, som måske ikke kendte de tingene, så bliver det peget på, hvis jeg siger, hvorfor er jeg her? Så bliver det peget på, det er på grund af ham der. Ja. Og det er jo det, som er vores budskab til andre mennesker. Ja. Du har den lille kommentar, Søren? det er jo igen det der billede af sig selv. Ja. Og det billede af sig selv, det kan man have selv. Men altså andre har også, jeg har et billede af dig og et billede af dig. Og der er ikke nogen, der ved, altså om dit billede af dig selv er sandt, eller mit billede af dig er sandt, eller det er kun Gud, der ved det. Og hvordan finder vi ud af, hvad er det sande billede af os selv? Hvor finder vi det? Det bliver i næste program. vi er kommet til vejs ende for denne gang. Men det er utrolig spændende ting, det her. Den her historie med David, Bathsheba og Davids anger og hans, altså hvordan han finder denne hvile igen, og hvordan evangeliet faktisk er det, som gør, at han kan finde denne hvile. Og det er jo noget, som er for os også, og det er muligt for dig også at finde denne hvile, uanset om du har lavet numre som David, eller det, der er endnu værre, eller så kan du vide, at det offer, som Kristus bragte for dig, det er det eneste, som vi har at holde os til, og det eneste, vi kan gribe fat i, og det eneste, som gør, at du kan stå fuldkommen for Gud. Vi skal afslutte med at bede sammen, som vi plejer, og der vil jeg bede dig, Jens Christian, om du vil gøre det. Ja. Og kære himmelske far, vil du skabe et rent hjerte i os, så vi må kunne stå rene og hellige foran dig. Vil du skabe et rent hjerte i vort liv, så vi må kunne afspejle dig, afspejle bare en lille smule af dig i vort daglige liv. Vil du være med hver enkelt, som ser med her? Du ved præcis, hvad der gemmer sig i de forskellige seers hjerter, om der er noget, som de har behov for, og som vi har behov for, at komme til at forstå anderledes. Om der er et selvbillede, som vi kan bære rundt på, som vi må forstå anderledes. Og tak, hvis du vejleder os, hvis du irettesætter os som en far og en mor, opdrager sine børn, ja, så er det sandheden, du hjælper os til at forstå. Det er ikke bare en tilfældig holdning, det er sandheden, vi kan stole på. Hjælp os hver især i vort daglige liv. Vær med enhver, som ser med her. Vær også med dem, som kan have vanskeligheder af forskellig art. Tak for de velsignelser, du giver os. Vi lægger vores liv i dine hænder. I Jesu navn. Amen. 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 Så genstår det bare at sige tak første række til dig, som er sammen med os her. Og så tak til dig, Jens Christian, og til dig, Søren. Det har været en fornøjelse at kunne kigge på disse vigtige, vigtige ting i Guds ord. Og du slipper ikke helt endnu, fordi der er en gudstjeneste kl. 11. Den håber jeg absolut, at du får med dig. Og så er der også lidt indimellem i pausen her. Så vi må bare sige på gensyn.
også til rundbordssamtale næste lørdag til samme tid. Og tak for os her. ADRA er Adventistkirkens globale udviklings- og nødhjælpsorgan. Mere end 10.000 dedikerede medarbejdere i mere end 100 lande hjælper utrætteligt verdens mest sårbare mennesker hver dag. I årtier har ADRA reageret på nogle af verdens mest ødelæggende katastrofer og kriser. Men ADRA blev, ligesom alle andre, overrumplet af den globale pandemi. Covid-19 tvang os til at tænke i nye og innovative baner for bedst muligt at kunne håndtere krisen. På kort tid fik ADRA etableret en global arbejdsgruppe, som skulle holde opsyn med indsatsen. Få uger efter var der lagt en tydelig plan, så ingen blev tabt undervejs. Som svar på pandemien oprettede ADRA 422 projekter til gavn for 20 millioner mennesker i 96 lande. Med hjælp fra gavmilde, partnere og donorer arbejdede ADRA på højtryk for at imødekomme de mange behov. Takket være et stærkt samarbejde med Adventistkirken, regeringer, FN-agenturer, store og små virksomheder og andre non-profit organisationer, stod 160 millioner kroner nu til ADRAs rådighed. For hver krone ADRA investerede, bidrog vores partnere med 7 kroner. Især vores nære relation til Adventistkirken var en stor succes. Næsten 70% af alle vores covid-19-projekter var i samarbejde med kirken. Adventister over hele verden støttede ADRAs mission. De samledes i solidaritet for dem, der lider, så alle kan leve, som Gud havde til hensigt. Takket være vores partnerskab med kirken og andre hjælpeorganisationer, arbejder ADRA døgnet rundt for at modvirke pandemiens konsekvenser. I årevis har ADRA hjulpet med at løfte befolkningers generelle sundhed, fordi vi ved, at økonomisk og akademisk udvikling ikke kan eksistere, hvis sundheden ikke er i orden. Under coronapandemien blev dette behov ikke mindre. For at dæmpe pandemiens påvirkning af den generelle sundhed, omfattede ADRAs indsats 97 sundhedsprojekter, der hjalp mere end 5 millioner mennesker. Uden kirkens mange hospitaler og sundhedsklinikker havde dette ikke været muligt. Samarbejdet betød blandt andet, at ADRA leverede værnemidler til hospitaler og klinikker, så personale og patienter kunne beskyttes og få den nødvendige behandling. I samarbejde ved tv- og radiostationer sendte ADRA desuden vigtige budskaber om regelmæssig håndvask og andre forholdsregler, der skulle reducere spredningen af virusen. Vand og sanitet er ikke noget, alle har let adgang til, og under krisetider bliver denne mangel tydeligere og behovet større. ADRA har arbejdet hårdt for at sikre, at folk over hele kloden har adgang til håndvaskestationer og desinfektionsmidler og bliver informeret om diverse forholdsregler. Mere end 89 projekter er blevet skræddersyet til at imødekomme vand- og sanitetsbehov. Noget mere end 4 millioner mennesker har haft glæde af. Andre konsekvenser af krisen er svære at modarbejde. Da globale og nationale markeder brød sammen, og det økonomiske kredsløb pludselig stod fuldstændig stille, mistede hundredvis af millioner deres arbejde, og mad blev dyrt og svært at få fat i. Familier, der aldrig før havde oplevet sult, stod nu i kø foran fødevarebanker og madcentraler. Mennesker i alle aldre måtte gå sultne i seng. Midt i dette er håbløsheden svær at nedtrykke. ADRA brugte over 50 millioner kroner på at sørge for, at sårbare familier kunne få mad. I alt implementerede vores COVID-taskforce 134 projekter, så mere end 6 millioner mennesker kunne få mad. I krisetider med ustabilitet og uorden falder hjælpesystemer og mekanismer i skrøbelige lande fra hinanden. Mental og fysisk sundhed presses, og mange føler sig isolerede og ensomme. ADRA yder i denne tid særlig støtte til disse. 58 af vores COVID-19-projekter arbejder med psykisk og socialt udsatte. 2,6 millioner mennesker har kontaktet os gennem disse projekter og fundet opmuntring. Selvom de globale og nationale konsekvenser, pandemien har haft og fortsat har, ikke er noget, der skal nedtones, skal vi heller ikke nedtone den indsats, ADRA i samarbejde med kirken og andre organisationer har leveret. Det er tydeligt, at vi gennem erfaringer, videnskab og Guds hjælp er omstillingsparate og kan yde den hjælp, der skal til, for at så mange som muligt kan leve et godt liv, sådan som Gud ønsker det. Tak fordi du støtter kirkens og ADRAs arbejde ude i verden.
Thank you.
Velkommen til Webkirke, hvor er jeg glad for, at du ser med. For det betyder, at du har valgt at give Gud plads i dit liv. Jeg må nok indrømme, at jeg kan mærke, at jeg skal mande mig lidt op til at smile og ønske dig velkommen i dag. Jeg tror ikke, jeg har en specielt god dag i dag. Jeg ser så meget frem til, at vi skal leve på den nye jord. Mange gange så føles det, som om jeg ikke rigtig er skabt til livet her på jorden. Kan du genkende det? Mangler ligesom energi, mangler noget tid. Der er så mange dejlige mennesker, jeg gerne ville have besøgt og brugt tid sammen med. Og der er så mange ting, der gør mig nedtrykt. Jeg bliver ked af det, når nogen i min omgangskreds ikke har det godt. Og jeg bliver mismodig over alle de ting, der hele tiden skal gøres. Der skal vaskes, der skal gøres rent. Eller på anden måde skal der ordnes for, at hus og have og bil ikke sander helt til. Tænk så dejligt, det skal blive at komme hjem til Gud. At leve i de omgivelser, som vi var tiltænkt fra begyndelsen. Vi skal synge sammen om vores hjemland i afslutningssangen. Men nu skal vi bede sammen. Og jeg vil i dag specielt bede for dig, der har hjemlængsel. For dig, der ikke føler dig hjemme i de omgivelser, du er i. For dig, der synes, at hverdagen føles svær og håbløs. Kære himmelske far, vi er pilgrimme her på jorden. Vi er her på foreløbig ophold. Det er ikke denne tilværelse, du havde for os i tanke, da du skabte os. Må vi vende os til dig for at få kraft og styrke til at holde ud, og må vi give hinanden opmuntring og glæde, så vi kan leve sammen i fælles forventning til din snare genkomst. I Jesu navn. Amen. Vi skal nu synge sangen "Det dufter lysegrønt af græs". Jesus, han er på vej, og aldrig har hans genkomst været så tæt på, som det er nu. Vi ser i profetierne, at vi, som vi har haft fokus på her i løbet af måneden, at de går i opfyldelse. Men vi ved også, at før Jesus han kan komme igen i al sin herlighed, så skal evangeliet om ham, historien om Gud, den skal nå ud til alle mennesker på hele verden, eller i hele verden. Is
Er det blevet tid til børnenes hjørne, og har I det godt her i sommerferien? Får I badet og spist is? Måske får I også lov til at kede jer lidt? Og det skal I prøve, om I kan være glade for. For selvom det er frygtelig kedeligt, når du keder dig, så begynder din hjerne at lege. Åh, hvad kan jeg finde på nu, tænker den glad. Og nu så skal I høre en historie, som Anne-Maj hun skal fortælle os. Og jeg ved ikke helt, hvad den handler om, men det finder vi ud af lige om lidt. Og efter historien, så vil Yngve spille Amazing Grace ved underlige noget for os på klaveret. Men nu får vi en børnehistorie fra Anne-Maj. Hej alle børn. Godt at se jer. Jeg håber, I har en rigtig dejlig sommerferie. I dag så skal vi tale om noget, der hedder profetier. Og det kan måske være lidt svært at forstå, hvad det er, så det skal jeg prøve at snakke lidt mere om. En profeti, det kan for eksempel være sådan en her. Nogen kalder det også en vejrudsigt, så det er ikke sådan rigtig en profeti. Men den handler om noget, som vi tror, der kommer til at ske ude i fremtiden. Men vi ved det jo ikke helt sikkert, for det kan jo være, at der lige kommer en tordenbyge, eller det bliver skyet, eller det bliver lidt varmere, end det vejrudsigten siger. Men det kan man sige, det er en slags profeti, som profeterer noget om fremtiden. Der er faktisk også nogen, der kalder det her for en profeti. Det synes I måske er mærkeligt, og I kan måske heller ikke helt regne ud, hvad det er. Men hvis man sidder og spiser fint, og der så ligger sådan en ske og en lille gaffel op for enden af tallerkenen, så ved man, at der kommer dessert. Så fortæller det også noget om noget godt, der skal ske ude i fremtiden. Så nogen kalder også sådan en lille dessertske eller en dessertgaffel for en profet. Men det er jo heller ikke helt rigtigt, det er. Nogle af jer har måske set et billede, der ligner det her. Det er et billede af en drøm, som der engang var en profet, der havde. Og den profet, han hed Daniel. Og han drømte om sådan en mærkelig statue, fordi Gud havde noget vigtigt, han gerne ville fortælle dem, der levede på den tid, hvor Daniel levede, men faktisk også i den tid, vi lever. Fordi den skulle fortælle noget om de ting, der skulle ske ude i fremtiden. Så det var måske en rigtig profet, der faktisk fortalte om noget, som skal ske, der kommer. Men der er også rigtig mange andre profeter i Bibelen. Og nogle af dem, de fortæller om ting, der skal ske i fremtiden, ligesom Daniel, og nogle de er sendt af Gud for at fortælle folket noget, som de skal lave om i deres liv her og nu. Man kan for eksempel tænke på profeten Jonas, som skulle rejse til Nineve for at fortælle dem, at den måde, de levede på, det var ondt, og de skulle tage og vende om og begynde at tilbede Gud i himlen og behandle hinanden pænt. Det var det budskab, Gud havde igennem profeten Jonas. Så var der også andre profeter, som talte imod, at folket udnyttede de svage, eller at de glemte at holde sabbaten, eller at de ikke var gode ved hinanden. Det var sådan nogle ting, som profeterne også talte om. Så profet, det er egentlig bare en, der får nogle ting at vide af Gud, som man så skal fortælle videre til Guds folk. Så en af mine yndlingsprofeter i Bibelen, det er måske ikke en, du tænker på som profet, men det var en, der hed Miriam. Måske kender du hende, fordi du har hørt historien om dengang Moses var en baby, og Miriam passede på Moses, der lå i sivkurven i Nilen, sådan at han ikke blev taget til fange og slået ihjel. Men Gud brugte faktisk Miriam som profet, for Gud talte til Miriam og sagde nogle ting. Vi ved ikke særlig meget om hende, eller særlig meget om, hvad det var, Gud sagde til Miriam. Men i Bibelen, der står,
at hun var profet. Måske brugte Gud hende til profet allerede, da hun var barn. Et barn ligesom dig. Til at fortælle, at hun skulle passe godt på Moses, mens han sov der i sivkurven, og sådan, at prinsessen kunne finde ham og tage ham og redde hans liv. Måske var det allerede som barn, at Gud talte til Miriam og sagde de her ting. Dengang Gud ledte sit folk igennem det røde hav, der var Miriam også med, for der var hendes bror Moses. Han var blevet leder for folket. Der kan vi læse, at efter de var kommet igennem det røde hav, og at vandet havde slugt alle Egyptens soldater og heste og vogne, så sang de lovprisning til Gud. Og der står også, at der tog Miriam sin pauke eller sin tamburin. Og så sang hun også, og der står, at hun var profet. Så måske var nogle af de sange, hun skrev, der var lidt profetisk i dem, at det var nogle ord fra Gud, som han gerne ville dele med sit folk. Så skete der også det i Miriams liv, at på et tidspunkt, der blev hende og hendes bror Aaron, de blev lidt misundelige på Moses, fordi Moses han var lederen. Og så begyndte de faktisk at gøre noget, der ikke var så pænt. De begyndte at være lidt onde ved Moses' kone. For Moses han havde en kone, der kom fra et andet land, der så anderledes ud, som var helt mørk i huden. Hun kom fra et land, der hed Nubien. Det ligger nok i det, der er Etiopien i dag. Det er jo ikke særlig pænt at gøre. Og der skete faktisk også det, at Gud han kaldte dem til side, og så sagde han, prøv lige at høre her, Moses, Aaron og Miriam. Nu skal jeg fortælle jer noget. Det kan godt være, at jeg giver budskaber til Aaron og Miriam som profeter. Men Moses, han er min mand. Og ham taler jeg faktisk til direkte. Når jeg taler til jer, så gør jeg det i drømme eller syner. I skal stoppe med at tro, at I er mere end Moses. Og I skal stoppe med at tale ondt om hans kone. Så blev Miriam faktisk bedalsk, og hun måtte bo uden for lejren i 7 dage. Men Aaron og Miriam, de forstod, at det, de havde gjort, var forkert. Og de bad om tilgivelse. Og de fik tilgivelse. Både af Gud og af mennesker. Så selvom Miriam var profet, så på et tidspunkt, så gjorde hun noget, der ikke var så godt. Men heldigvis, så er Gud en Gud, der kan tilgive, og som kan blive ved med at tale til os og igennem os, hvis vi lytter til ham, også selv om vi gør ting, der ikke er rigtige. Lad os bede sammen. Kære Gud, hjælp os til at lytte efter, når du siger noget til os. Hjælp os også til at være villige til at dele de ting, du siger til os, med mennesker omkring os, sådan at de kan blive opmuntret eller advaret, eller få at vide, hvad det er, der skal ske, sådan at de kan komme til at tro på dig og føle sig trygge i din nåde og tilgivelse. I Jesu navn. Amen.
bibelteksten, som prædikenen den tager udgangspunkt i, den er hentet fra Matteus evangeliet, og det er kapitel 21 og vers 43. Og der står, det er Jesus, der siger det her. Derfor siger jeg jer, Guds rige skal tages fra jer og gives til et folk, som bærer dets frugter. Skal vi bede. Kære himmelske far, hjælp du os til at være villige til at bære de frugter, du lader vokse frem i vores liv. At vi må vise næstekærlighed og barmhjertighed over for hinanden. At vi må sætte vores egne lyster og egne behov lidt til side for at kunne imødekomme hinandens behov. Må du tale til os igen om det, Svend Hagen Jensen har at dele med os i dag. Må din hellige ånd gøre budskabet personligt og levende for os, så vi kan vokse i troen på dig, kære Gud. I Jesu navn. Amen. Jeg vil gerne sige tak for de bønneforspørgsler, som I har sendt ind til os. Vi håber, at det må være med til at give jer trøst og lindring. Og sidder du og har brug for forbøn eller for nogen at bede sammen med, så kan du skrive til os inde på kontakt@webkirke.dk. Det er Svend Hagen Jensen, som vil dele Guds ord med os i dag. Og til daglig så er han præst i Holstebro og i Viborg menighed. Han taler over titlen Folket med Guds rigets frugter. I dag vil vi se på en profeti, som har sit udgangspunkt i en af Jesu lidelser. Profetien fortæller os om noget, der vil ske i fremtiden. Og det bliver særlig interessant, når det rækker ned til vores egen tid. Lidelsen handler om de onde vinbønder. Da det er en lidelse, skal vi finde ind bag fortællingen og se, hvad den betyder for os. Lad os læse den og fornemme, hvad der sker. Vi finder den i Matteus evangeliet, det 21. kapitel, vers 33-39. Og vi læser her i Jesu navn. Hør endnu en lignelse. Der var en vingårdsejer, som plantede en vingård og satte et gærde om den. Og han gravede en perse i den og byggede et vagttårn. Han forpagtede den bort til nogle vinbønder og rejste udenlands. Da høsttiden nærmede sig, sendte han sine folk til vinbønderne for at få sin høst. Så godt så langt. Men vinbønderne greb hans folk, og en prylede de, en anden dræbte de, og en tredje stenede de. Her har fortællingen taget en dramatisk vending, men for nemmer, at der bliver et opgør, men ejeren er en tålmodig mand. For der står videre, han sendte nogle andre folk, flere end første gang, men de gjorde det samme ved dem. Til sidst sendte han sin søn til dem, for han tænkte, de ville undse sig for min søn. Men da vinbønderne så sønnen, sagde de til hinanden, det er arvingen. Kom, lad os slå ham ihjel og få hans arv. Og de greb ham og smed ham ud af vingården og slog ham ihjel. Her slutter lignelsen faktisk. Den beskriver et alvorligt overgreb, først på ejerens tjenestefolk, og derefter på sønnen, arvingen selv. Hvad havde vinbønderne dog forventet? Jesus stiller spørgsmål til tilhørerne. Når nu vingårdens ejer kommer, hvad vil han så gøre med de vinbønder? De svarede ham, et ondt endeligt vil han give de onde og overlade vingården til andre vinbønder, som vil give ham høsten, når tiden er inde. Se, det handlede ikke så meget om vinhøsten. Det handlede faktisk om forpagterne.
og forsamlingen forstod, hvad Jesus hentydede til. Folkets åndelige ledere forstod det i hvert fald. Forstod, hvad det drejede sig om. For vi læser i samme kapitel og i vers 45. Da ypperstepræsterne og farisæerne havde hørt hans lignelser, forstod de, at han sigtede til dem. De forstod budskabet, og de forstod budskabets alvor, og de forsøgte at gribe Jesus, men de frygtede folket, for de anså ham for at være en profet. Forstår vi, hvad det drejer sig om? Det er ikke så vanskeligt at udlægge. Det er i tråd med andre af Jesu fortællinger. Vingårdens ejer er Gud Fader, som skabte det hele. Vingården er et billede på Guds udvalgte folk eller menighed på Jesu tid. Og vinbønderne er dem, som har fået opgaven at passe vingården eller Guds udvalgte folk, menigheden. De skal passe på den og pleje den og sørge for, at der kommer frugt, indtil ejeren kommer tilbage. Det var her ypperstepræsterne og farisæerne, folkets åndelige ledere og lærere, følte sig truffet. De så sig selv som varetager af Guds folks åndelige og timelige interesser, og de vogtede på denne opgave, og de forsvarede deres ret til at fortælle og definere, hvad folket skulle gøre og stod for. Ingen skulle blande sig eller komme på tværs af denne opgave. De var lovens vogtere. De var folkets vogtere. Det var deres domæne. Men så nærmer vi os høsttiden. Vinbønderne vidste, at de skulle gøre regnskab og aflevere høsten til ejeren. Det fremgik af kontrakten. Der skulle være en moden høst til ejeren. Men her gik det galt. De havde forsømt deres pligt. De havde ikke passet vingården, som de skulle. De var ikke klar til en fuldgod høst. Høsten er evangeliets høst. En høst af mennesker, der er rede for Guds rige. De havde ikke vist sig trofaste og pålidelige forpagtere. De var begyndt at få ejerfornemmelser og mele deres egen kage. Ikke hvad kunne ejeren få ud af vingården, men hvad kunne de få ud af den? Guds folk eller menighed var pludselig blevet til deres folk og ejendom, som de værnede om og drog fordel af. De ønskede at forvalte deres tjeneste efter egne regler, og de var ikke klar til at give slip på deres privilegier. Så måtte de skaffe dem af vejen, der kom for at inspicere, hvad der foregik. Og de, som kom for at fortælle om de gode og sande frugter, som ejeren forventede at modtage. Da høsttiden nærmede sig, sendte han sine folk til vinbønderne for at få sin høst, står der. Gud Fader er, som vi sagde, ejeren, og hans sendebud er hans profeter. De kom til folkets åndelige ledere for at fortælle dem, at der måtte være en høst af trofaste, gudfrygtige mennesker. Mennesker, som fulgte Guds bud og ventede på den kommende Messias. Mennesker, som frembragte kærlighedens, ydmyghedens og selvopoffrelsens frugter. Guds folk, Guds menighed, måtte gøres åndeligt rede til verdens høst. Og forpagterne, de åndelige ledere, måtte gå i spidsen ved eksempel og undervisning. Men her hoppede kæden af, for lederne var slet ikke rede, ej heller indstillet på at gøre folket rede. Derfor står der, at de prylede, stenede og slog sendebudene Guds profeter ihjel. Lidt længere fremme i Matthæus evangeliet siger Jesus det mere direkte, det er her i det 23. kapitel, og jeg læser fra vers 37. Jerusalem, Jerusalem, du som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig, hvor ofte ville jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne, men I ville ikke. De ville ikke. Tilbage til lignelsen.
Gud er tålmodig, og han sendte et nyt hold sendebud. Flere end første gang. Altså endnu flere profeter. Tænk engang på de mange profeter, som Gud i tidens løb har sendt til sit folk og til folkets ledere, for at få dem til at omvende sig og følge hans vej. Og tænk, hvorledes det er gået. Men Gud gav ikke op. Nu sendte han sin søn. Sønnen er vores frelser, Jesus Kristus. Og vi ved, hvordan det gik ham i lignelsen, og hvordan det gik ham i virkeligheden. Han blev slået ihjel af sit eget folk, af sit eget folks åndelige ledere, som skulle have været de første til at tage imod ham. Men de ville ikke, læste vi. Se, Gud tvinger ingen til at være hans trofaste forpagtere. Gud tvinger heller ingen til at være hans børn og efterfølgere og trofaste forkyndere af evangeliet. Tvang er et fremmed element i hans univers. Og så kommer vi til den vigtigste del af denne lignelse med en profetisk udtalelse. Og den finder vi her igen i det 21. kapitel og vers 41. Og der står her, et åndeligt endeligt vil han give de onde og overlade vingården til andre vinbønder, som vil give ham høsten, når tiden er inde. Det var ikke engang Jesus selv, der sagde det. Han lagde det i munden på sine tilhørere. Det stod soleklart for dem, at sådan måtte det gå, når de, som havde fået muligheden og privilegiet, svigtede. Han ville overlade vingården til andre vinbønder. Andre vinbønder er ikke de samme, som har haft muligheden indtil da. Det er ikke en ny generation af åndelige ledere og lærere fra samme familie eller samme samfundslag, end sige samme nationale gruppe. Jesus bliver nu meget direkte. Han har hidtil talt i lignelser, men for at ingen skulle være i tvivl, hverken på det tidspunkt eller senere i historien, så henvender han sig direkte til de jødiske ledere og siger i Matthæus 21:43. Derfor siger jeg jer, Guds rige skal tages fra jer og gives til et folk, som bærer dets frugter. Dette er hovedbudskabet i denne lignelse. Guds rige skal tages fra jer og gives til et folk, der bærer dets frugter. Og det er en klar profeti om, at evangeliets forkyndelse fra dag af overlades til et folk, et andet folk, som viser Guds riges frugter i deres liv og frembringer en høst af omvendte, gudfrygtige mennesker, som vil være rede til at møde Jesus ved hans genkomst. Der er ikke nogen etnisk udvælgelse, hverken til frelsen eller til at være bærer af evangeliets forkyndelse. Det drejer sig om karakterudvælgelse fra alle nationer, stammer, sproggrupper og folk. Den jødiske nation havde fået privilegiet. Gud havde udvalgt dem til at være sit folk. Gud havde udvalgt dem til at være et lys for hele verden og bringe budskabet om Guds nåde og kærlighed ud til alle folkeslag. Gud havde store vidunderlige planer med sit folk. Men de ville ikke. Til sidst slog de deres egen messias og frelser ihjel. Og nu måtte Gud starte på ny. Med et nyt folk, siger Jesu profeti. Et nyt folk. Guds rige skal tages fra jer og gives til et folk, som bærer dets frugter. Og Jesu forudsigelse holder. Han havde forudsagt sin egen lidelse, død og opstandelse. Og det blev opfyldt til punkt og prikke. Han havde forudsagt Jerusalems ødelæggelse. Og det skete, som han havde profeteret. Og han forudsagde her, at Guds rige skulle tages fra den jødiske nation og gives til et nyt folk, og det kom til at ske. Privilegiet at være Guds udvalgte folk med opgaven at udbrede frelsens evangelium blev taget fra den jødiske nation og givet til den kristne menighed. Den jødiske nation havde fra dag af ingen særlige privilegier og ville heller ikke få det i fremtiden.
Gud havde givet faklen eller stafetten videre til et nyt folk. Lad os læse, hvad apostlen Peter skriver til den kristne menighed i 1. Peters brev, det andet kapitel, vers 9 og 10. Der står: Men I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt, han som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. Ja, Peter skriver til den kristne menighed, som består af både jøder og hedninger, som har taget imod Jesus Kristus som deres frelser. Jøderne er ikke udelukket. De kan være Guds folk på samme måde som alle andre, der tror på Jesus og følger ham. De første kristne var fortrinsvis af jødisk afstamning. Gud forkastede ikke den jødiske nation. Det var dem, der forkastede ham. Men den enkelte jøde, der vender sig i tro til Jesus som frelser, står i samme situation som alle andre, der tror. De vil tilhøre det nye folk, vi også kan kalde det åndelige Israel, og som bærer Guds rigs frugter. Nu er det sådan, og hør godt efter dette. Faklen vil altid blive givet videre til dem, der bærer Guds rigs frugter. Det ligger der også i Jesu profeti. Hvis kirken svægter Guds bud og troen på Jesus og hans frelsergerning, vil faklen blive givet videre. Faklen må lyse klart. Faklen må kunne ses og forkynde den sandhed, som findes i Guds ord i Bibelen. Hvis den hånd, der holder faklen, holder den skjult eller skaber tvivl om det lys, der må skinne fra faklen, så må den gives videre. Og det skete i forbindelse med reformationen. Forkyndelsen af evangeliets lys blev givet videre fra den store moderkirke til reformatorerne, som byggede deres lære på Bibelen alene. Og det er sket med traditionelle kirker og kristne nationer, som ikke længere er deres opgave voksen, som har givet køb på kristne værdier, som indfører lovgivning, der er i direkte modstrid med Guds klare ord, og som lægger pres på kirkens folk til at udføre kirkelige handlinger, der ikke harmonerer med Guds åbenbarede vilje, og som vi ser alt for meget af i vores egen kristne andedam. Gud kalder stadigvæk sandhedsvidnere, der vil bringe Guds lys videre til en verden i åndelig armod og moralsk mørke. Det er på tide at holde faklen højt, at lade den gå videre til et folk, en menighed, en bevægelse, der sætter pris på Guds rigs frugter. For der må være en høst, og høstens herre venter på sin høst. Jesu profeti vil også opfyldes i vores dage. I den sidste bog i Bibelen tegnes der et billede af frafald fra Guds sandhedsværdier ved endens tid. Og uden at gå i detaljer bliver det klart, at Jesus Kristus, symboliseret ved lammet, vil lede et folk, som fortsat tilbeder Gud som skaber, som ærer hans navn og holder fast ved hans åbenbarede vilje, som ikke giver køb på den vejledning, som Gud i sin kærlighed gav til menneskene fra begyndelsen af. Og dette beskrives tydeligt i Johannes' åbenbaring, det 14. kapitel, som ender med høsten til sidst, der er Jesu genkomst. Men umiddelbart før høsten og indhøstningen af de trofaste tilbedere, kommer der et opmuntrende kald til Guds folk, ja til alle sandhedssøgende mennesker. Det finder vi her i Johannes åbenbaring, det 14. kapitel og det 12. vers. Og jeg læser her, hvor der står: Her kræves der udholdenhed af de hellige, dem, som holder fast ved Guds bud og troen på Jesus. Dette bliver kendetegnet på dem, der holder faklen højt i de sidste tider. De holder fast ved Guds bud og troen på Jesus.
De giver ikke efter for den alt for almindelige udvanding af kristentroen og dens værdier, som vi desværre ser omkring os. De holder dog ikke fast på grund af særlige evner eller viljestyrke eller begunstigelser, men alene i kraft af deres daglige forbindelse med Jesus Kristus, deres og din og min frelser. Lad os høre Jesu egne ord fra Johannes Evangeliet, kapitel 15. Og jeg læser fra Bibelen på hverdagsdansk denne gang. Jeg er den sande vinstok, og min far er ejeren. Afbryd ikke forbindelsen til mig, så vil jeg heller ikke afbryde forbindelsen til jer. Ligesom grenene på en vinstok kun kan bære frugt, hvis de bliver på stokken, sådan kan I kun bære frugt, hvis I bliver i mig og henter jeres kraft fra mig. De, der bliver i mig, bærer mig en frugt, men uden mig kan I intet udrette. Så er vi tilbage ved lignelsen om vintræet og opgaven, der blev givet til et andet folk. Profetien kan også passe på dig og mig, hvis vi vil tage imod sønnen og holde fast ved ham og bære frugt for ham. De første vingårdsmænd ville ikke, men du og jeg kan gribe fakten og holde den højt og vise andre vej. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, vor underfulde skaber, vor trofaste Gud. Tak for lyset, der skinner klart fra dit ord i både det gamle og det nye testamente. Lyset om livet, der kommer fra dig. Lyset om de værdier, du har givet til bedste for os alle. Lyset om nåden og frelsen gennem Jesus Kristus, som offrede alt for os. Lyset om håbet om et nyt og evigt liv ved troen på dig. Tilgiv dit folk i tiden, der gik. Der, hvor de svigtede dig. Der, hvor de ikke ville dig. Tak, at du ikke gav op, men kaldte et nyt folk, som var villige til at bære Guds rigs frugter. Tak, at du har ledt dit folk gennem tiden, sommetider kun nogle få, til at holde sandhedens fakkel højt. Og tak, kære far, at du også i vores tid kalder på os og sender din kraft, så vi kan bære Guds rigs frugter og leve efter dine værdier. I det vi holder fast ved dine gode bud og troen på vor frelser Jesus Kristus. Tilgiv os, hvor vi har svigtet. Og hjælp os da at være trofaste og udholdende ved en levende forbindelse med vinstokken, som er et billede på Jesus. Må han ved sin hellige ånd få lov at lede og bevare os, der lytter til denne prædiken, og bered os for Jesu genkomst ved høsttiden. Alt er nåde i Jesu navn. Amen. Lad os dele Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig sin fred. Amen. Tak, Svend Hagen, for dine ord til os. Og nu er tiden kommet til, at vi skal synge sammen. Hjemland, o mit hjemland, de frelstes skønne hjem. Ej, savn er i mit hjemland, hvortil jeg stævner frem. Jeg længes til mit hjemland, mit hjerte sukker her. Der er ej sorg i mit hjemland, men evig glæde der. There are eyes of women.
mit hjemland, men evig glæde der. Min Gud er i mit hjemland, med yndleskaren stor. Ej, søn er i mit hjemland, ej, prøver som på jord. Musikken fra mit hjemland, den lyder blødt og hud. Jeg tænker tit på mit hjemland, med øjet tårer fuldt. Jeg tænker Har du lyst til at se tidligere udsendelser, eller til at få dagens bibelord med på vejen, så finder du det alt sammen inde på vores hjemmeside. Næste uge kl. 10, så fortsætter vi med bibelstudiet om hvilen i Kristus, hvor overskriften er Kom til mig. Kl. 11, så er der gudstjeneste, hvor Thomas Rasmussen taler over emnet helbredelse og forkyndelse. På fredag sender vi igen. Der er der aftenkirke kl. 20. Tak for i dag. Tak for, at du så med. Mind dig selv om at lade os minde hinanden om,
det hjemland, som vi har at se fremad til på gensyn.